Så hvad har du fået ud af de 5 gange coaching? Udover at jeg har fået det bedre, så har jeg fået noget som, altså jeg ved ikke, om man kan kalde det nogle åbenbaringer, men jeg har fået nogle helt andre følelser omkring mange ting. For eksempel med, at mange ting, som jeg troede ikke var okay, er okay. Eller sådan følelsen måske at være mere normal, end jeg troede. Altså ikke fordi jeg troede, jeg var virkelig mærkelig, vel? Nej. Men følelsen af, at det er normalt at have nogle ting at slås med, eller nogle ting, man ikke ved, eller nogle ting, man er i tvivl om. Og så har jeg fået det ud af det, så vi har lavet nogle ting sammen, men jeg synes, der er rigtig mange dele af det, som jeg selv kan bruge fremover, som jeg selv, altså så det ikke bare er, altså hvis forskel for eksempel psykologen, så går du til det 10 gange, og så har du snakket, og så er du bare alene igen bagefter, eller hvad man siger. Så jeg synes, jeg har taget rigtig meget med, så det er muligt selv at fortsætte, uden dig, eller hvad man siger, men uden ved egen hjælp, som jeg også tror, at det er rart, at man selv også kan se, at man kan gøre noget for sig selv. Ja. Fordi vi arbejder herfra og fremad. Ja. Super. Det er det. Ja, det er. Ja, det er godt. Du har været kanon. Altså, du har virkelig taget opgaverne til dig. Ja. Og virkelig arbejdet godt imellem. Det har du.